Hej og velkommen til Co-Crew. Jeg hedder Kim, og jeg er butikschef i Fakta. Co-Crew er et forløb, hvor vi hjælper de unge mennesker med at få en god start på arbejdsmarkedet. På Co-Crew der kommer du til at prøve en masse ting. Du får lov til at trimme, du får lov til at fylde varer op, du er med til at gøre rent, og du kommer til at se, hvordan det fungerer hver kat. Det er en del af et hold, og du er ikke alene. Vi er 16 unge mennesker, som alle sammen er på samme niveau som dig. Det giver dig en super start på arbejdsmarkedet. Det viser dig, hvad det vil sige at have et arbejde. Du lærer at have ansvar. Du lærer at tage fat. Du kommer til at bruge din krop på en helt ny måde, du ikke har prøvet før. Jeg har det virkelig godt. Jeg er faktisk virkelig stolt, at jeg overhovedet kunne gå forbi det her. Altså gennemgå det og bestå det. Så jeg er stolt, fordi jeg har en bevis i det. Drømmer du også om at få et fritidsjob? Vil du gerne vide alt om at arbejde i butik eller bare have et fritidsjob generelt? Så tilmeld dig til Co-Crew på ungkolding.dk.